Hej. Jeg vil lige vise et eksempel på brug af tretrinsreglen. Og tretrinsreglen, det er jo den regel, som viser os, hvordan vi kan finde differentielle kvotienter og afledte funktioner. Godt. Lad os se på et eksempel. En funktion f af x lige med x i anden minus 2x plus 2. Det er et andengradspolynomium. Og sådan lidt, det er jo differentiabelt heldigvis, så det vil sige, så kan vi jo godt bestemme, altså kan vi godt benytte tretrinsreglen. Så første trin, det er jo der, vi bestemmer funktionstilvæksten. Og den plejer vi at kalde for delta y. Og med det, der mener vi egentlig f af x0 plus h minus f af x0. Og h, det er jo sådan en lille variabel størrelse, som vi har indført her. Så lad os prøve at gøre det. Vi skal altså starte med at have indsat x0 plus h på x's plads heroppe. Så det gør vi. Så x i anden, det bliver så til x0 plus h i anden. Og minus 2x, det bliver til minus 2 gange x0 plus h. Og så har vi total der til sidst, plus 2. Godt. Det var den første del, vi fik skrevet op der, sat x0 plus h ind. Så skal vi have den derop. Og vi starter lige med at sætte et minus. Og så for ikke at komme til at blande rundt i det, så skal vi lige have en parentes rundt om her. Med det samme. Så der skal vi bare have x0 ind. Vi ændrer x til x0. Så den der. X0 i anden minus 2 x0 plus 2. Sådan der. Det er vores funktionstilvækst her. Den ser ikke sådan specielt pæn ud nu her, men vi kan lige prøve at reducere den lidt. Vi har nogle parenteser i hvert fald, vi kan gange ud. Lad os se den første her. Ja, vi har to led, og det er anden, så det vil sige, at der kan bruge den første kvadratsætning. Og den siger, at vi skal tage x0 og sætte i anden, og så skal vi lægge h i anden til. Og så skal vi lægge to gange produktet af de to led til. Så to gange x0 h. Godt. Den der parentes her, jamen der skal vi bare have ganget minus 2 ind. Så det vil sige, at der kommer til at stå minus 2 x0 og så minus 2 h. Godt. Så fik vi den ud også. Og så har vi et total der. Så er vi nået til den her parentes her. Der er jo ikke noget, der skal ganges ind heldigvis, men til gengæld så er det en minus parentes, så hvert led skifter foretegn. Så der kommer til at stå minus x0 i anden, og den der, den bliver til plus 2 x0, og den bliver til minus. Sådan der. Nå, nu fylder det sgu noget, men vi prøver lige at se, om der er noget, der går ud. Vi kan starte med at se her, x0 i anden minus x0 i anden. De forsvinder i hvert fald. Der. Godt. Så har vi et minus 2x0, og vi har et plus 2x0, så de forsvinder også. Der. Godt. Og til sidst så har vi plus 2 minus 2, så det forsvinder også. Sådan. Så det var en hel del. Så lad os se, hvad har vi tilbage? Jo, vi har et h i anden. Så har vi plus 2x0h, og så har vi minus 2h til sidst. Sådan der. Det var første trin, den som hedder funktionstilvæksten. Godt. Så skal vi have andet trin. Og i andet trin, der tager vi jo funktionstilvæksten, den der, og dividerer med h. Så det vil sige, delta y dividerer med h. Og jamen delta y, det var den der, så det vil sige h i anden plus 2x0h minus 2h. Funktionstilvæksten er oppe i tælleren, og så h nede i nævneren. Godt. Så har vi en brøk her. Den kan vi forkorte lidt, fordi vi er så heldige, at der står h på hvert led heroppe i tælleren, så vi kan dividere med h. Så det vil sige, h i anden, det bliver bare til h. 2x0h, det bliver bare, eller 2 gange x0 plus h, det er gange h for fanden. Det giver bare 2x0, sådan der. Og
Minus 2H, det bliver bare til minus 2. Sådan. Så kan vi ikke gøre mere ved den. Det var andet trin, og det er den, der hedder differenskvotienten. Ikke differentialkvotienten, men differenskvotienten. Sådan. Og så skal vi have tredje trin. Og det er jo der, det hele sker. For der prøver vi at se, hvad sker der med den her differenskvotient her, når h den går mod 0. Og det skriver vi jo, på den her måde. Lim for limes, eller limit om man vil, af differenskvotienten, det vil sige h plus 2x0 minus 2, når h den går mod 0. Godt. Og når vi skal bestemme den, så er vi nødt til at analysere hvert led her for sig. Så det første led har h. Hvad sker der med h, når h går mod 0? Det er jo trivielt, kan man sige, for det går selvfølgelig mod 0. Så det vil sige, jo mindre h bliver, jo mindre betydning med den her. Den kan vi altså se bort fra. Hvad sker der med 2x0, når h går mod 0? Jamen, der sker ikke en skid, fordi h den indgår ikke her. Så det vil sige, det bliver ikke ændret. Og hvad sker der med minus 2, når h går mod 0? Der sker heller ikke noget, fordi der indgår h heller ikke. Sådan der. Så det vil sige, at grænseværdien den hedder altså 2x0 minus 2. Og det er jo netop grænseværdien, som vi har defineret til, at som jeg valgte at kalde vores differentialkvotient. Så det kan vi skrive op nu. Nu har vi fundet et generelt udtryk for differentialkvotienten. Vi kan meget hurtigt lave en afledt funktion, fordi at, vi kan bare bytte x0 ud med x. Det signalerer en variabel. Der har vi en afledt funktion. Og vi kan også bestemme en sådan specifik differentialkvotient, for eksempel f mærke af 3. Så indsætter vi 3 på x0's plads her, så står der 2 gange 3 minus 2. Og det er 4. Sådan. Så er der ikke mere herfra. Tak.